Hello, do you speak English? Can I ask one question? My name is Peter, and this question is about heaven and hell, okay? You understand me? Do you speak Danish? Uh, it's about the Bible. It's about Jesus Christ. I don't know anything about No, but Jesus loves you, okay? Oh, let's continue. Sorry. Sorry. Det er Philip. Jeg udlægger hans video. Ja. Let's see. Hej piger, må jeg stille en enkelt spørgsmål til jer? Vi ser bare 2-3 minutter. Er det okay? Mit navn er Peter. Er det okay, vi filmer bare lige til vores, det er til vores YouTube-kanal, ikke? Men det handler faktisk om Bibelen, ikke? Har I hørt om Bibelen? Har I hørt om kristendom? Om Jesus? Ja, det er spørgsmål meget, meget personligt, ikke? Også meget relevant, ikke? Piger, hvis du døde i dag, eller en årsag, for eksempel cancer, eller blev kørt i en bil for eksempel, for det er muligt jo, ikke? Er I 100% sikker, at I kommer til himlen? Forstår I spørgsmålet? Er I første gang at høre sådan en underlig spørgsmål? Nej? Vi har haft nogle dilemmaer i klassen. Okay. Hvad er jeres personlige tro, eller hvad tror I på, der sker efter døden? Hvad tror I? Jeg tror, man kommer ind i verden igen med en krop. Så du tror, der er en eller anden opstandelse, kan jeg forstå på dig? Der er et eller andet spirituelt liv, eller... Ja, okay. Hvem er jer? Er I enig med jeres veninde? Ja? Altså sådan, og ellers så tror jeg, at det der med helvede og himlen, der tror jeg, det er sådan noget psykisk, som... Psykisk, okay. Ja, altså alle oplever noget, som man kunne kalde for helvede, eller noget, man kunne kalde for himlen, sådan i løbet af livet. Så du mener, at det er mennesker, der er opfundet på helvede, eller himlen og helvede, for at blive forskrækket og bange, jeg ved det ikke. Ja, på en måde, men alligevel er der måske også et eller andet, som er sådan... Okay, så du tvivler lidt. Der er et eller andet der, og det er det samme. Du tror, der er et eller andet opstandelse, der er liv efter døden, ikke? Hvem er jer, tror I, med jeres veninder? Okay. Okay. Ja, kan vi se fra Bibelen bare på 1 minut og svare på de spørgsmål? Okay? Vi er der på engelsk eller dansk? I bestemmer. Så tager vi på dansk. Jeg håber, I forstår, hvad jeg siger, fordi jeg er ikke god til dansk. Men jeg prøver bare. Jeg gør det bedst, okay? Det her Bibelen er på engelsk. Det hedder King James Version. Men jeg har lavet faktisk på dansk. Bibelen vejen til himlen. Hvad skal vi gøre for at blive frelst, okay? Så det spørgsmål er, hvad skal vi gøre for at blive frelst, ikke? Den dårlige nyhed til alle mennesker ifølge Guds ord i Bibelen, ikke? Se, søndagslyden er død. Forstår jeg sådan? Kan det komme et eksempel? Er det ikke blot de der 7 synder? Eksempel det med lyve, det er synd. Med stjæle eller nogle forfærdelige ting, ikke? Så I forstår godt, ikke, hvor synd er, ikke? Så søndagslyden er død. Når du går på arbejde, ikke? Hvad får du så? Løn, ikke? Penge, ikke? Så straf for vores synder ifølge Gud, det er faktisk død. Det er derfor, vi dør på grund af synder. Men Bibelen taler også om den anden spirituelle død. Prøv at se. Alle løgner skal have deres del i synd, der brænder med svovl. Her vi taler faktisk om den anden. Vi har en sjæl, som lever for evigt. Kroppen bliver til støv, men sjælen lever for evigt. Den er oppe i himlen eller i helvede, ifølge Bibelen, ikke? Så alle spørgsmål. Har I prøvet at lyve før? Alle sammen. Pointen er, at Bibelen siger, at alle mennesker er jo synder. Alle mennesker. Bibelen siger, at der er ingen retfærdig på jorden. Så jeg er ikke retfærdig. Jeg er en synder, ligesom jeg er, ikke? Giver det mening? Du skal forstå, at vi alle er synder. Så alle mennesker er synder, ikke? Og hvis vi fik det, Bibelen siger, hvis vi fik det, vi fortjente hvile, velskab til at forstå synder helvede. Så selvfølgelig er det skrevet, hvor er det, vi fortjener at komme hen ifølge Bibelen, ikke? Det er helvede, ikke? Er vi enige om? Og det er jo dårlig nød, ikke? Forestil dig, at du dør, og du kommer bare i helvede. Og lever for evigt, altså den anden i helvede. Det er en dårlig nød, ikke? Men Bibelen siger også, at Gud har en plan, at Gud elsker, okay? Det er Guds plan til os alle sammen. Mens vi egentlig var synder, døde Kristus for os. Jesus fødte Jomfru Maria. Bibelen siger, ordet blev Gud og boede blandt os. Gud kom ned på jorden af form af Jesus Kristus. Han levede perfekte liv. Han blev fristet ligesom os. Vi kan blive fristet til alle mulige dumme ting, ikke? Altid, ikke? Så alt det, som vi har begået, han tog på sig på korset. Han blev straffet for os.
Han var i helvede først, da han døde. 3 dage, 3 nætter. Påske, snart påske, næste måned, påske, ikke? Næste måned. Så han døde, begravet og genopstod. Ifølge Bibelen, 3 dage senere er genopstået i kød og knogle, ikke? Forstår I indtil videre? Hvis det er en god nyhed, så spørgsmålet, hvad skal vi gøre for at blive frelst, for at ikke komme herop, hernede, ikke? Så Bibelen siger, mens vi egentlig var synder, døde Kristus for os. Prøv at se her. Guds gave. Kan I godt lide gaver? Hvem kan ikke lide gaver? Så Guds gave er evigt liv gennem Jesus Kristus, vor Herre. Så hvad var Guds gave til os? Evigt liv, ikke også? Gennem Jesus Kristus, vor Herre. Så Jesus døde for at betale vores syndskab. Og tilbyder os en helt gratis gave, der er købt med sit eget blod. Det er en gratis gave, og det er evigt liv. Det er det, Jesus tilbyder os til os, der vælger at tro på ham. Hvad han gjorde på korset for vores synder, ikke? Der er købt med sit eget blod. Så denne evige gave. Kan I huske, hvad var Guds gave til os? Evigt liv, lige præcis. Denne evige gave kan ikke modtages af værker. Jeg kommer ikke i himlen på grund af mine gerninger. Det er det, værker betyder. På grund af mit dåb, konfirmeret, jeg kommer i kirke, jeg prøver at rense mit liv, hvad ved jeg, for at blive bedre menneske, du ved ikke. Nej, jeg kommer i himlen, fordi jeg sætter min tro på Jesus alene. Forstår I budskabet? Okay. Denne evige gave kan ikke modtages af værker, dåb eller menneskeskabt religion. Men kun ved at opføre Jesus, det stole på ham, eller tro på ham alene til at være frelst. Så jeg må tro på ham alene. Jeg kan ikke tro på Jesus og min egen retfærdighed. Jeg kan ikke tro på Jesus og andre religioner. Eller, jeg kan ikke tro på Jesus og gerninger. Jeg kan kun tro på ham alene, hvad han gjorde. Det vil sige, når jeg sætter min tro på Jesus, så hans retfærdighed dækker mig. Hans hellige blod dækker mig. Og når Jesus ser på mig, så ser han mig som en Guds barn. Det er det, Jesus gør, ikke? Så denne evige gave kan ikke modtages af værker, dåb eller menneskeskabt religion, men kun ved at ofre Jesus, til at stole på ham eller tro på ham, alene til at være frelst. Bibelen siger, men så mange som modtog ham, til dem gav han kraft til at blive Guds sønner, også dem, der tror på hans navn. Så Bibelen siger, når vi har taget imod Jesus, vi bliver Guds sønner. Det er ligesom Gud, Fader, adopterer os i Jesus Kristus familie. Og derfor er vi Guds barn. Vi bliver Guds barn, ikke? Sønner, ikke? Bibelen siger, at hvis du med din mund bekender han Jesus og tror i dit hjerte, at Gud oprejste ham fra dit død, skal du blive frelst. Så Bibelen siger, at hvis jeg tror hele mit hjerte, at Gud får oprejst sin egen søn for mine sønner, jeg har evigt liv. Forstår over evigt liv? Hvis jeg giver dig evigt liv her nu, evigt liv, ikke? Hvad betyder det så? Kan du dø i morgen? Nej. Evigt liv, det betyder, at du lever for evigt, ikke? Så hvis jeg stjæler i morgen, og jeg har evigt liv, fordi jeg selv min tro på Jesus, ikke? Det er engangsbegivenhed, ikke? Så hvis jeg har evigt liv nu, ikke? Så hvis jeg dræber en person i morgen, har jeg stadigvæk evigt liv i morgen? Evigt liv. Det betyder liv for, lige præcis, det betyder at liv for evigt. Men hvis når jeg tager imod Jesus, og jeg gør forfærdelige synder på denne jorden, hvor vi straffer mig, ved at sende en politimand efter mig, kommer jeg fængsel, du ved ikke? Men jeg har evigt liv. Du skal forstå, at Jesus stod for alle synder. For Hitler, for alle uretfærdige mennesker, altså for hele verden, ikke også? Så evigt liv er en gave, købt af Jesus Kristus blod. Og til dem, der tror på ham, han giver os evigt liv. I tro på ham. Ikke fordi, hey, se på mig, jeg er en god menneske, jeg er en eller anden. Forstår I budskabet? Men hvis jeg er synder efter det, jeg tager imod Jesus, Gud vil straffe mig på denne jorden. Det er mine børn. Hvis Solomon stjæler, jeg vil straffe ham. Er det fordi, jeg elsker ham, eller fordi jeg hader ham? Fordi jeg elsker ham, ikke? Han er min søn. Han vil altid være min søn. Altså, det er derfor, man ligesom, jeg har forældre, mor og far. Og hvis I gør nogle forfærdelige ting på den her jorden, ikke? De straffer jer. Fordi de elsker jer, og fordi de vil ikke have, at I gør det igen. Giver det mening? Men du taler altid til din mor. Giver det mening? Din mor vil aldrig nogensinde, selvom hun kaster ud af lejlen, du vil altid være hendes datter. Altså blod. Forstår du, hvad giver det mening? Og så er der også med Guds familie. Når vi tager imod Jesus, vi bliver adopteret i Guds familie, i tro på Jesus. Og jeg gør forfærdelige ting, Gud vil straffe mig på den jorden. Men evigt liv er en gave. Det er det, Jesus har lovet. Do you speak English a little bit? Okay, I want to share one verse. Forstår I sådan budskabet sådan, eller er det forvirret? Okay. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Det er vigtigt at forstå. This is John 3:16, verse 16. This is the famous verse in the whole chapter in the New Testament. For God loved the world that He gave His only begotten Son. The Bible says that whosoever what believeth in Him. Can you see the word believe it? Should not perish, new to, but have everlasting life. Og så her.
He that believeth, you see this word again, believeth, on the Son, hath everlasting life. Altså den, der tror på sønnen, har evigt liv. I nu til her nu. And he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth on him that sent me, hath everlasting life. Again, you believe, you have eternal life. You believe, you have eternal life. You believe, eternal life. It's a gift paid by the blood of Jesus, okay? And this is my favorite verse. This is Jesus speaking again. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life. You see, you believe, you have eternal life. And this is the proof of Jesus. Look at this one. He that believeth on him is not condemned. When you believe in Jesus, you are never condemned. Altså, du bliver aldrig mere dømt til helvede. Okay? I want to show, also this one. This is the last one. And this is Jesus speaking again. And I give what? Unto them eternal life. And they should never perish. Neither shall any man pluck them out of my hand. Det jeg vil fortælle, hvis du, nu har du, lad os sige, du har taget imod Jesus, ikke? Og dit liv bliver forfærdeligt på denne jorden, så kan du sige, jeg er så træt af dig, Jesus, jeg er så træt, jeg vil gerne give slip på dig, sådan noget. Det kan du. Når du kommer til Jesus, så tøller hans for evigt. Giver det mening? Og det er det, der sker med også for mig som kristen. Mit liv kan være nede i bunden, ikke? Hvor man tænker, Gud, det er din skyld, hvorfor jeg, du ved. Men hey, det er et bevis på, det er en forklaring på, når du kommer til Jesus, du tøller ham for evigt. Bibelen siger, at du passerer fra døden til livet. Guds nådegave til at faktisk give dit liv. Giver det mening? Så jeg blev frelst på grund af, at jeg tror på Jesus på korset, begravet og gennemstået for mine synder. Fordi, lad mærke til det. For the wages of sin is death. Jeg er imponeret, at I forstår engelsk. Det er næsten fedt, okay? Og så får jeg lov til... let me think. The book performance. 2 seconds here. For the wages of sin is death. You see that? For the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. The meaning is, I'm gonna die one day because of my sin, but the gift of God to me is eternal life. It means when I die, I'll go to heaven like that. My soul will go to heaven like that. It's eternal life. Eternal life means you live forever. You never die. You understand my point? When you come to Jesus, you became a child of God, and you have eternal life. Jesus paid it, and Jesus gave it freely.